Mange byejendomme er udsmykket med gesimser, kviste og forskellige fremspring i facaden. Alle disse fine arkitektoniske løsninger giver vores bygninger karakter, men for at taget er tæt, er det også vigtigt, at detaljesamlingerne renoveres korrekt. Det gælder uanset hvilket tagdækningsmateriale, der vælges. Skotranden er det område, hvor to tagflader mødes og løber sammen. Hvis huset har en vinkel eller der er en kvist med sadeltag, vil der altid være en skotrande. Når en skotrande skal renoveres, sker det ofte samtidig med, at der lægges nyt tag. Arbejdet kan involvere flere forskellige faggrupper som tømrere, murere og blikkenslagere. Håndværksmæssig viden og kvalitet er nøglen til en korrekt udført skotrande. Når det regner kraftigt, skal store mængder vand fra tagfladen ledes væk via en lille skotrande, og det belaster den meget hårdt. Nogle tagdækningsmaterialer er ikke helt tætte. Når det blæser, bliver regnvand og fygesne derfor presset ind i tagmaterialets samlinger, og det giver fugt i ejendommen. En løsning på problemet kan være, at man i forbindelse med en ny tagdækning også lægger et undertag. Den bedste løsning er at lægge et fast undertag af krydsfiner eller brædder, og så udlægge tagpap ovenpå. Nøglen til at lægge et solidt undertag er en god koordinering af arbejdet mellem tømrer, blikkenslager og murer. Derfor er det vigtigt at have en projektleder, som kan styre processen. Når tømreren er færdig med undertaget, så skal blikkenslageren på. Han er på værkstedet, han tilskærer de her sænkbaner. De har et tilskæringsmål på 1x1 meter. De her blindfaldelse er loddet på undersiden, eller på den plade her. Og så er der et overlæg derfra, og så 20 cm op. Og det er for at undgå kapillærvirkning eller optrængende vand. Så derfor skal man have de der 20 cm overlæg på skotrenderne. Ja, så har vi loddet skotrenden på fodblikket, så vi er sikre på, at det er tæt. Når blikkenslageren så er færdig med sinkbelægningen, så skal tømmeren på igen og skal lægge undertagspappen på her. Det er en klæbpap, og det er for at undgå ild op på taget, at man bruger klæbpap. Som en lille ekstra sikkerhed bliver der lavet en lille klæbkant på bagsiden, så optrængende vand ikke kan komme op. Her skal den vigtige kantlægte måles ud og streges op. Den er en del af undertaget, som tømreren lægger. Formålet med den er at bære teglet. Teglet, der kommer ned og lægge ovnen i og nedover. Men først lægger der et stykke sink, som går ned og lukker ned mod skotranden. Får fysning, men stadigvæk så vandet kan løbe ud under det. Så det er et kantlægte i en skotrande. Her har vi så den rigtige lægteafstand, som er beskrevet både af producenten og ved, at vi har prøvet at lægge nogle rækker op, inden vi har lægtet taget. Og at det går op med hele teglet i toppen. Når tømmer og blikkenslag er færdig, skal vi have muren på til at lægge teglene. Teglene kører ud i skotranden, bliver mærket op, og så bliver de skåret og lagt på plads igen. Teglene limes sammen, inden der streges op og skæres. Jeg har sat nogle streger. Så ved jeg, hvor den skal være. Den skal sidde her. Så flugter jeg. Jeg har altid mit hoved lige direkte i skotranden, så det bliver enselt, fordi lige snart du rykker hovedet, så vil stregen jo ændre sig. Og så streger jeg den i bunden, der i overgangen fra den anden, og så tager jeg 5 cm fra kanten. Jeg sænker kanten lige op. Den skal være ud over. Og så sætter en streg der. Så har jeg min streg i top og bund, og så er den klar til at kom ned og blive skåret på vodskan. Så har jeg min skæring, som skal ned og ligge. Men jeg kan se, at nakken den kommer herned og hvile på sinken. Og så er det, jeg tager min hammer og banker den af. Opbygningen af sådan en skotrende her forudsætter, at
de her tre fag giver plads til hinanden. Tømmeren laver sit, blikkenslageren er på, tømmeren arbejder videre, blikkenslageren kommer på igen, og til sidst kommer muren og lægger tagstenene. De tre ting skal følges pænt og fornuftigt ad, ellers så virker det ikke. Her ses det tydeligt, hvordan vandet ledes væk via undertaget og ud i skotranden. Erfaringer fra Byggeskadefonden BVB viser, at de fleste fejl på ejendomme findes ved tagkonstruktionen. Problemet er størst omkring skotranderne. Årsagen er, at vand trænger ned og ind i utætheder og medfører rådskader og indeklimaproblemer. Det er svært at vedligeholde skotrender i etageejendomme. Man beholder renderne fri for blade og andet, der hindrer frit afløb for regnvandet. Hvis der er tale om bevaringsværdige og fredede ejendomme, skal genopbygningen af tagfladen følge det oprindelige udseende. Ved skotranden kan man få en afslutning, der ligner den gamle, ved at klippe teglene i kanten. Selve skotranden kan også opbygges af tegl, som her. Derved bevarer ejendommen sit visuelle udtryk. De arkitektoniske detaljer bør bevares, og det gælder om at benytte de rigtige materialer. På den måde får man en skotrende og en tagkonstruktion, der er holdbar og sikker, så man forlænger ejendommens levetid og bevarer dens værdi mange år ud i fremtiden.